Frygten for, at en skilsmisse skal gøre skade på børnene, er jo en frygt, som der med god grund fylder for alle forældre, vi taler med her. Og det er ligegyldigt, om det er den forælder, som der tager initiativ til skilsmissen, eller den forælder, som der bliver forladt, eller om det er noget, man er kommet til enighed omkring. Og det gør den af en god grund. Forældrene, de elsker jo deres børn, og de ved, at her kommer der en kæmpe livsomvæltning for børnene på alle måder. Og lige meget hvad der har ledt op til den skilsmisse, lige meget hvor rigtig den er, så er det bare den største forandring for alle børn, som de kan blive trukket igennem. Så selvfølgelig er forældre bange for det. Og oven i den frygt, som forældrene bærer altså i sit eget hjerte, så er der jo desværre også bare en kæmpe stor samfundsfortælling om, at det at blive skilt er det værste, du kan udsætte dit barn for. Det som vi ved, ikke bare her hos Forældrefonden på baggrund af vores erfaring med rigtig mange forældre, men jo også på baggrund af mange års forskning, ikke bare fra Danmark, men fra os andre lande, vi sammenligner os med, det er, at det jo ikke er skilsmissen i sig selv, som er afgørende for, hvorvidt at et barn får et godt liv eller et svært liv. Det afhænger meget mere af, hvad er det for et omsorgsmiljø, der er omkring barnet. Det, der er afgørende, det er forældresamarbejdet, trygheden i hjemmet. Er der nogle tilgængelige voksne, som barnet kan føle sig tryg ved? Det er det her, der har den store betydning. Og det vi desværre tit ser, det er, at vi taler med nogle forældre, som står og i lang tid, nogle gange i mange år, har overvejet at blive skilt. Og når man hører, hvad det er for en familiesituation, de står i, så tænker man, at det her det er ikke et rart sted for børn at vokse op. Men fordi den her frygt for, hvad gør det ved mine børn, hvis det er, at jeg vælger at gå, den fylder så meget, så vælger nogle forældre i kærlighed til børnene at blive, og egentlig holde dem i noget, som ikke er sundt, hverken for voksne eller for børn at vokse op i længere tid end højst nødvendigt. Og det er jo altid en balancegang imellem, at man selvfølgelig, når man har børn, skal kæmpe alt, hvad man kan, og gå virkelig, virkelig langt og give mange chancer. Selvfølgelig skal man det. Men jo også, hvis man når til et punkt, hvor man kan sige, okay, her har vi virkelig prøvet alt, og der er ikke noget at gøre. 3 guidelines, som du måske kan lade dig inspirere af, hvis du står i en skilsmisse lige nu og gerne vil støtte dit barn, kunne være som det første. Accepter, at dit barn kommer til at reagere på det her. Lige meget, hvor sund og hvor rigtig og hvor god og hvor kærlig beslutning det er at blive skilt, så er det en kæmpe omvæltning for dit barn, og dit barn vil reagere. Det er fuldstændig sundt og normalt og virkelig vigtigt at acceptere det. Guideline nummer 2 vil være, selv når det bliver rigtig svært, at se, om du kan mærke ind i en tillid til, at det her, det kan dit barn, og du godt klare. Barnet vil simpelthen kunne sanse og mærke, har mine forældre tillid til mig og til sig selv i den her situation. Og det vil være kompasset for barnet at kunne mærke, at der er en rolig voksen her, der på alle måder viser mig, at selvom det er svært lige nu, så kan vi godt klare det her. Det med, at barnet mærker, at barnet sanser, at du har tillid til, at det her, det kan vi godt. Det får en kæmpe betydning for barnet. Og guideline nummer 3 vil være, at skilsmisser jo er en virkelig svær situation, også for de voksne. Og tit så vil der være en del af en, som vi kan kalde den sårede ekspartner, og der vil også være en del af en, som vil være den omsorgsfulde forældre. Og guideline nummer 3 vil være virkelig at holde sig vågen i forhold til, hvem er det, der står forrest. Når du kommunikerer med børnene, selvom der er en såret eks, se om du kan sætte den del af dig i parentes, og så lad den omsorgsfulde forældre stå forrest her. Det er ikke let, men det kan lade sig gøre, og nu handler det om, hvordan vi kan støtte vores børn, men også husk at være nænsom over for dig selv i den her proces. Selv med al den bedste støtte omkring sig, så er det at blive skilt, både for voksne og for børn, en virkelig svær proces. Her hos Forældrefonden, der vil vi rigtig gerne hjælpe dig, så du i hvert fald ikke står alene. Hvis det er, at du har behov for nogen at tale med omkring din skilsmisse, omkring hvordan du bedst muligt støtter dine børn, omkring hvordan ser den her frygt ud for dig, jamen så kan du henvende dig på telefonnummer, der kommer her bagefter, og tale med en af vores dygtige rådgivere omkring det.